de producerer designarmatur til køkken og bad. Vi har valgt at investere i en ny fabrik, fordi vi har været igennem en rigtig stor vækst, og derfor så er vi nødt til at udvide vores kapacitet. Omdrejningspunktet har været at lave en højeffektiv fabrik, som kommer til at kan klare fremtidens krav inden for vores produktion. Vi har jo valgt at investere i en række selvkørende robotter, sådan såkaldt AGV-løsning. Det vi rigtig gerne vil, det er at fokusere på, at vores medarbejdere monterer vandhanerne og sørger for, at der er lavet en ordentlig kvalitetskontrol. Det med at bære og transportere varerne rundt, det vil vi sådan set gerne forsøge at automatisere. Og det her det er en løsning dertil. Vores gamle setup var bygget meget op på, at vi kunne have rigtig meget lager ude ved vores montagepladser. Men vores omsætningsmix har ændret sig så meget igennem årene, hvilket betyder, at der er et øget krav til at få varer hurtigt ud til vores arbejdspladser. Nogle af de ting, som vi har skulle arbejde med her, har måske ikke været opfundet før. Og nogle af de ting, vi har prøvet at tænke logistik, er ikke så mange andre, der har gjort det. Derfor har det været noget, vi skulle i princippet opfinde forfra i nogle tilfælde. Hvis man har et indtryk af, at man kan købe sådan en, og så køre den fra dag et helt af sig selv, så er der potentiale til, at det ikke bliver et særligt godt projekt. Så vi vil rigtig gerne prøve at videregive det der med, at det er vigtigt at være involveret i projektet. Det er vigtigt at tage ejerskab om det, og ikke bare lægge det ud til en leverandør. Fordi det er de eneste, der kender os rigtigt, og hvad de ting vil have, det er os selv. Vi kan ikke sige, at nu er vi endelig nået mål. Vi vil kontinuerligt blive ved med at forsøge at udfordre måden, hvorpå vi gør tingene, og hele tiden sikre os, at vi udvikler os som arbejdsplads.